Mit navn er Alex Munk. Jeg er en af de 9 grundlæggere af Stauning Whisky, og jeg er en af de 4 ingeniører, der var med til at starte firmaet op. Jeg vil gerne fortælle om vores rye whisky. Den flydende, friskbagte rugbrød, man kan kalde det sådan. Vores rye er en lidt anderledes type whisky, rye whisky, i forhold til de amerikanske typer, der også findes på markedet. Rye whisky er originalt amerikansk og er meget støvet og lidt krydret. Vores er lavet på en helt anden måde. Vi bruger gulvmaltning og åben ild til at varme vores kedel op, og det giver en mere blød og afrundet smag. Mange af de folk, der egentlig ikke er til rye whisky, vil faktisk kunne lide den her rigtig, rigtig godt. Med den her lange, bløde eftersmag. Den er lidt over i rom-karakter. Den er lavet af 70% maltet rug og 30% maltet byg. Med hensyn til duft og smag, så er der meget af det her friskbagte rugbrød i næsen. Jeg har noget æble, pære, citrus, røde bær, modne kirsebær. Så får man en efterduft og eftersmag af vanilje og citrusskal, der lige bliver rundet af med en snert af peber. Den er på 48%, hvilket er højt for mange whiskyer, men i det her tilfælde synes vi faktisk, den passer ganske glimrende til en blød og afrundet whisky. Det næste whisky, vi skal smage, er vores Kaos. I bund og grund er det alt, vi laver på destilleriet her, proppet ned i én flaske. Det er lidt røg, lidt sødme, lidt krydderier og en lang, blød eftersmag. En meget bredt anvendelig whisky, vi har med at gøre her. På vores destilleri, der har vi hele produktionen på destilleriet, hvilket man ikke ser ret mange steder i verden. Guldmaltning, som er typisk ligger andre steder. Vores Kaos er blandet af flere forskellige typer whisky. Vores røget whisky, vores ro whisky og vores ikke røget single malt whisky. Alt proppet ned i en flaske. Selve Kaos'ens navn kom også fra det slogan fra Thorvald Stauning, der hed Stauning eller Kaos i 30'erne, hvor Stauning blev valgt ind som statsminister. Lad os prøve at smage på vores Kaos. Vores Kaos er et helt andet produkt end vores rye whisky. I og med, at den er røget, så får den et helt andet præg. Den starter stadig op på en blød og afrundet måde. Pærer, æbler, lidt syltetøj, sødelig syltetøj, røget krydderier får man ind over. Rundes lidt af hasselnødder, lidt brændte hasselnødder, og igen noget citronskal og peber til at slutte af på eftersmagen. Alkoholprocenten på vores Kaos er lidt lavere end i vores rye, som var på 48%. Den her på 46%, og det passer bedre til det, de lidt røde noter, der kommer ind her fra den røde whisky, vi har blandet i vores Kaos. Det giver en bedre balance, synes vi, på det her produkt. Så har vi vores smoke, som er lidt af et kært barn her i selskabet. Vores smoke smager som en varm sommerdag på heden. En fuldblods terroir whisky. En mild røget. Utroligt balanceret. Ikke så kraftig røget, som mange af de vestkyst-skotske whiskyer, mange sikkert har prøvet. Virkelig en, der blæser sanserne omkuld. Mange, der ikke er til røget whisky, nyder faktisk også den her røget whisky. Det er ikke både tang og tjære. Den er mere mild og kompleks og nem at have med at gøre. Den er røget over lyng og tørv fra det lokale område. Vi er dobbeltdestilleret den, som man har gjort i Skotland i århundrede. Det er lokalt maltet byg. Et virkelig lækkert nordisk whiskyprodukt, vi har med at gøre her, hvor vi bruger tingene fra lokalområdet på bedst mulig måde. Vores smoke har ligget på ex-bourbonfadet og vinfadet, hvilket giver den en krydret karakter. I munden vokser en fyldig smag af tobak, nødder, vanilje og friske krydderurter frem, hvilket gør det til en behagelig, afrundet, røget whisky. I kan se det mange andre steder fra. Så kom vi igennem de 3 whiskyer. Vores rye, vores Kaos og vores smoke.